Når man skal underdele massivt træ på længderetningen, skærer man på båndsav. Først tegner du en streg med en blyant. Sørg for, at der er 3-4 mm i overmod. Den store båndsav Watkin egner sig bedst til at skære massivt træ. Tilpas højden på styret til højden på dit emne. Husk eget høreværn. Tænde på grøn knap. Så skærer du efter din blyantstreg på fri hånd. Du skal ikke bruge landet. Det kan anbefales, at man øver sig først på et andet stykke træ. Ha' altid en klods ved siden af, som du bruger til at skubbe med til sidst. Sluk på rød knap. Stop klingen med fodbremsen. Den savskårne side høvles ned til sit endelige mål på tykkelsesøvlen.